Vi skal nu i gang med at træne indøvning af markørsignalet. Og det gør vi ved, at vi finder en 10-15 godbidder frem, og så giver vi hunden markørsignalet, og lige efter markørsignalet, så får den godbiden. Det, der er det afgørende, det er, at hunden her associerer klikket eller markørsignalet med, at der falder en godbid efterfølgende. Se, hunden sidder nu og kigger på mig med forventning om, at der falder bare godbidder, så jeg skal være sikker på, at den rent faktisk reagerer på klikket. Så jeg prøver lige at distrahere hunden ved at få den til at løbe lidt væk. Klikker, og hunden genoptager kontakten. Når vi har gjort det til 15 gange, så kan vi tjekke, om hunden har lavet den association mellem klikket og godbiden, ved at vi prøver at gå lidt væk fra hunden og se, om vi kan få den til at kigge et andet sted hen, interessere sig for noget andet. Klikker, og ser, at hunden genoptager kontakten og får godbiden. På den måde har vi sikret os, at hunden er ved at skabe en forbindelse, en association mellem klikket og godbiden. Øvelsen kan med fordel gentages et par gange, men når først hunden har forstået, at et klik udløser en godbid, så glemmer den det formentlig aldrig igen.